navn er Frans Bak, og jeg har modtaget den her Angela Awards for min arbejde med europæisk film på den her festival i Kilkenny, som jeg er super glad for. Det betyder meget for mig at være her i Irland, og jeg synes festivalen, som her hedder Subtitles Festival, er en fantastisk festival. Det er første år, de har den, og der er så mange forskellige ting, så jeg tror, det bliver en stor festival igennem mange år fra nu af. Og specielt er jeg glad for at møde så mange irske mennesker, som har fortalt mig om hurling og Gaelic football, 2 sportsgrene, jeg aldrig hørt om før, som er kæmpestore i Irland. Mit navn er Nikolaj Coster-Waldau, og jeg har fået den her fine pris for skuespil. Det er jo en stor ære at få en pris, det er jeg jo glad for, og så det, at den her filmfestival ligesom giver ekstra opmærksomhed til film, som kommer fra vores del af verden. Det er jo en stor ære. Mit navn er Simon Starho. Jeg er instruktør, og jeg har haft 4 film på festivalen. Daisy Diamond, Dag og Nat, Himlens Hjerte og Magi i Luften. Glæden ved at modtage en pris, synes jeg, er glæden ved at vide, at der er folk, der har lyst til at give en pris til den her slags film, som er anderledes end de, der er mest tilgængelige.